Dag 2. Vi håber på bedre vejr. Men der skulle vist blive lidt regn i løbet af dagen. Det tager vi med. Hvor er vi skal hen i dag, Klein? Hvad hed den der? Steinerne Rende. Steinerne Rende. Stenranden. Ja. Og så en eller anden lækker Waldgasthof. Sehr schnell. Ja, det var den sidste dag. Det er rigtigt, det var fordi, du var i bikeparken der. Ja. Jenny! Jeg venter bare på, at der kommer et eller andet crazy mudderhul her. Lige over. Ja. Ja. Det lyder som om det er lige så hårdt at gå op. Ej, det er hård cykel. Jeg har lige prøvet at cykle. Jeg steg pulsen lige. Jeg tror, jeg har lige en tår vand her. Jeg er talepædagog. Jeg tager lige et glas vand. Den var ned, eller hvad? Den kan du godt køre ud af. Jamen jeg tror godt, ja, den, du kan godt lade støde på den, ja. Hvilket? Hvis det er for langt, så må du sige til, ikke også? Ja. Så kører vi bare forbi. Hvad? Ah. Hvorfra?
Ja, den havde været syg. Der er også en dag i morgen jo. Satan. Det er fedt det her. Det er faktisk lige før du godt kunne have snedet dig rundt om de der vælter ned. Hvor sindssygt er det, ikke? Du kunne godt have kørt udenom, hvis du var lidt stærk. Jeg kan ikke få det til at blokere. Det er det, vi har øvet os på nede på Trælsjørn. Er alle med? My little tight ass. One try, no doubt. Du holder på luften. Sådan. Det er ikke, ja. Dit hold er kørt nu, Torben. Godt kør. Nå, jeg skal ikke samme vej længere. Nej. God tur. Skal I have luft, eller skal vi følge efter dem? Vi har luft. Det var en god en at køre op, jo. Lige få kølet tæerne. Ja, det var også varmt. Det er god også med. Hej boys! Hvem fanden har planlagt den her rute her? Det er sådan en vandretur, vi er på. En vandreturrute. Og det har vi også været på. Skal vi op her? Shut up and go. Vi er op her. Shut up and paddle. Vi kører udenom. Vi tager den næste. Det er for helvede. Det er en god rute. Jamen jeg har den ikke. Okay. Så tager vi 3. Altså, jo det kunne jeg godt. Hvis jeg farede vildt, så kunne jeg bare tage den på telefonen jo. Ja. Men jeg har ikke unlocket området. Vi skal holde hele dagen. Du kan bare komme herop. Kom her, lille ven. Det hele er. Det er bare så ikke, du cykler hele vejen. Hvordan vidste du det? Det går det hele af, det vi skal op. Det skal vi fandme ned igen. Ja. Ole, kommer. Ole, kom igennem. Kom igennem. Okay, den er... Bare den brænder går. Den er...
Hallo. Hvad? Ikke det første stykke. Nej, det gik jeg nedad. Det var alt for vildt. Det her, det er fedt, Klein. Det andet, det var... Nej, stop nu. Det her, det kan jo køres af de fleste. Jeg siger, det her, det kan jo køres af de fleste. Det andet der, det var bare... Skal vi ned der? Ja. Skal vi? Spørger du, eller skal vi? Sten. Jeg går lige det første stykke. Jeg dropper lige den her sten. Der var en lille sten der. Og den var fin, den der. Lidt højt drop, men... Ej, det var et fedt drop, du fandt nedad der. Ja. Det er allerøverste. Ja. Var lige der. Hvad fanden hun ellers sagde, vi skal gøre? Ja, okay. Vi fortsætter lige ned.
Venlig. Så. Lav gren. Det er jo lige fra en flowspor det her, Klein. Nu man danse lidt her. Hvordan er det der på en hardtail indtaget? Var det gearskifteren, der ramte? Nej, jeg tror, det var krank. Nå. Ja, tak. Ja, tak, et spor. Det går op på det stop. Mit eller dit? Nå, fuck. Det kan jeg ikke. Så kan jeg ikke komme. Jeg bliver nødt til at købe en ny cykel. Nej. Hvis de er våde, skal du ikke spise dem. Er det ikke noget med, man skal lige åbne dem? Nej, du bare æde dem. Og godt, de er godt sure. Og så i vand. Bare lige man ser dem, så går det. Ja. Vi går lige derned, så kan vi flytte bagud. Jamen, stop. Okay. Hvor? Wow. Ej. For helvede, hvor er det dumt. Jeg stopper lige her. Klonk. Den havde ikke lige nosser til. Au! Åh, satan! Der var altså en busk der rev lidt. Jamen kommer! Fuck dig, Sten. Det er fordi han hedder Sten, du ved. Ja.
Turen sluttede lidt brat i dag. Hvad siger du? Med Nico, der styrte, og mig, der styrte inden for Ja. 30 sekunder. Bum, bum. Jeg så ikke engang, du lå ned. Og jeg lå også langt ned. Ja. Knold og tot. Så nu er vi på vej hjem, fordi Nikos cykel er ufunktionsdygtig. Så vi skal lige se, om vi kan finde en bremse, så vi kan komme afsted i morgen.